Okay, what is freaking going on, alle sammen derude? Det her er endnu en gang til DanishPotato.dk, og vi er tilbage i Farming Simulator 2017 selvfølgelig. Vi er tilbage i Drumroad Farms lige her, som vi nok en gang kan se. Og ja, det går faktisk mere eller mindre som det skal. Jeg vil sige, ja, I har nok set videoen fra i går, som handlede om den nye BigBot 747, som er rent faktisk er kommet til spillet her i denne her uge. I den her video, der skal vi simpelthen lave noget andet, og jeg tror, vi skal ud og slå noget græs. Ja, lad os starte med det. Fordi mine får skal have noget græs. Og I kan se, klokken er 7 om morgenen her, så det er ikke så forfærdeligt sent. Lad os få cuttet noget af det her. Så går det jo i gang med at køre nu. Det er med sådan også. Jeg kan se, at jeg har købt det her nye setup. Det ved jeg nok allerede, jeg har købt. Og det fungerer bare, som det skal. Det kører faktisk bare derudad. Som 100%. Det gør det altså. Det kører derudad. Og det virker, som det skal, vil jeg bare sige. Det er sådan virkelig godt. Så lad os køre rundt her engang. Jeg skal rundt her, for I kan se, der er en ordentlig stack i her. Og det har allerede været slået en gang, som jeg kan se. Men vi slår den altså lige en gang mere her nu en gang. Når vi er i gang, så tænker jeg bare, at vi skal kan få slået noget af det. Og det er selvfølgelig 100% correct though. Together that we kind of wanted it to do. I think we're just like English to that. They also could be dense again and have an upload. So the way that the way to leave about all of those things are. Jeg ved ikke, hvorfor den altid stopper, når man lige skal have de der beskeder der, så stopper den simpelthen. Af en eller anden årsag, det er altså lidt mærkværdigt, vil jeg sige. Det er det altså. Så nu kan vi bare høre igen her en gang, som man nok kan se. Just a little grass, but a lot of it. That is sickness on another level. So it is just cutting, cutting. Cutting, cutting, cutting. Ved ikke, hvorfor jeg synger her. Jeg keder mig bare. Jeg tror, at jeg skal være med syvende til morgen. Det er nok ikke det bedste i hvert fald. Syvende, men sejt, det gør det glad. Tag det lidt om.
Just like that. Pulling together like this. Selvom jeg har købt det her nye udstyr her, og vi har fået en bredere klipper og så videre, så det tager det altså stadigvæk lidt tid at få klippet det hele her. Det kan I jo også nok, det kan I nok også godt se, sådan mere eller mindre i hvert fald. Det går altså lidt tid med det, det gør det sgu. Men det er selvfølgelig også helt tosset og fint, tænker jeg. Sådan der. Nu bliver det snart mørkt igen faktisk. Klokken er 5, kan jeg se på klokken er, så det bliver snart mørkt igen. Det var ikke så forfærdeligt længe i hvert fald. Så det er selvfølgelig noget, man skal tænke over en gang imellem. Men nu begynder det at blive mørkt. Sådan der. Det er altså lagt sammen, som I kan se, eller ikke lagt sammen, det er klippet. Så lad os lige køre herover igen, med alt udstyr simpelthen. Sådan der. Så lad os få smidt denne her på, tænker jeg. Yes. Så lad os få kørt den her ud en gang. Nu kan I se, at det er så småt ved at blive mørkt i hvert fald. Så det bliver det nok inden så længe, det bliver rustet mig. Men I kan se med den her, der går det faktisk meget hurtigt. Man kan lige køre 22 timer med den. Så den kan i den grad få lagt noget græs sammen her. Og det gode ved den er, at den simpelthen lægger græsset ud i den ene side. Det er faktisk rimelig fedt. Nu kommer jeg til at lægge det alt langt ud der. Det skal også være sådan, at jeg kan samle det op med pick-up. Så lad os se her. Så collecter vi lige det her. Nu kan I se, så bliver stakken altså rimelig stor herinde på midten, når vi får lagt det hele 100% sammen her. Det kommer der en sindssygt stor stak. Og det er... det er lidt voldsomt, vil jeg sige. Du skal smidt noget lys på dig en gang. Ja. Sådan der. Og kørt rundt. Så får vi lige lagt det sammen i en stak her, kan jeg se. Nå, det er ikke så nemt at se nu, når der er så mørkt herude engang. Det er det altså ikke overhovedet. Ikke særlig nemt i hvert fald. Men det bliver så småt lagt sammen, vil jeg sige. Sådan der. Mod of all bumps. Nu er det i hvert fald lagt sammen der. Nu kommer jeg til folden. Det var ikke lige fra meningen. Det var det altså ikke. Sådan der. Så kan I se, så kører vi lige resten sammen herinde på midten mod gang. Og det ser faktisk også meget godt ud. Men jeg tror simpelthen, at jeg afslutter dagens episode lige her. Jeg håber selvfølgelig, at det er i orden med jer alle sammen derude. Og så vil jeg selvfølgelig sige tak, fordi I så med. Og husk at give den her video et kæmpe like, hvis I synes, den var fed. Og selvfølgelig kommenter ned i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet, jeg burde vide. Eller sådan noget, jeg skal til at tænke på. Eller sådan bare et eller andet. Så smid en kommentar ned i kommentarfeltet, det var super fedt, hvis I gad det selvfølgelig. Og så vil jeg sige, det har jeg faktisk sagt, tak fordi I så med som altid. Og vi ses selvfølgelig til en ny episode i morgen. Så hej hej.